for de to bånd op. Og når man så havde to ned, så tager man dem og stiller dem op, så de kan stå og bejre. Dengang der høstede man kornet, inden det var lige så modent, som det er i dag. Der var det ikke helt så modent, så det kunne lige stå en uge eller to ude på marken og tørre helt op. Og det gjorde man for at sikre, at alle kernerne blev på strået, når man høstede det med en arbejde med at binde op og så videre. Når man fik dem op, så havde man gerne sådan 12 nektar, og det hed en skok eller en... Der er mange lokale navne på sådan noget, men en skok kunne være et af de navne, man har brugt om det. Og når man så havde 60 næg, så kaldte man en trav, og så havde man sådan nogle travflytter, man kunne til at flytte dem rundt, så man ikke blev fast ved jorden igen. Jo, det er en tæt blad her. Østen, det var hårdt slidt, men man gjorde en fest ud af det for at kunne holde til det. Så man gik og drillede hinanden. Og hvis en karl han skulle høste på en gård første gang, nu har vi sat Lars i gang derovre, man kan godt se det første gang, så skal han faktisk give hønseøl. Og hønseøl, det består af en flaske brændevin, et pund sukker og en krukke øl. Og det blandede man så sammen, og så havde man en fest med at drikke det. Når høsten den var slut. Så det glæder vi os til, Lars. Det er tønsøde. Men nu vil jeg slukke på mikrofonen, og så er I meget, meget velkommen til at komme ud og hjælpe med at høste. Hvor er det? Nej. Det er lidt skidt i at tage op. Det er det.